Hos Henningsen er det sociale engagement som regel nærværende. Også i det her billede af en begravelse. Det er godt konstrueret, fordi på en eller anden måde, så kommer det til at handle meget om, at alle de her mennesker skal det samme sted hen. De skal alle sammen ind i den her bygning. Og han har ligesom fået bygningen på skrå og menneskerne på skrå, så det ikke er blevet alt for åbenlyst. Og alligevel så er det den her retningsfornemmelse i billedet, som jeg synes er, bliver meget vigtig, når man har kigget på det et stykke tid. Det bliver nærmest lidt symbolsk, at vi skal alle sammen det samme sted hen. Joachim Skovgaards maleri af Kristus i de dødes rige, det er åbenlyst, at det også handler om døden, men her er vi så ligesom kommet indenfor i sindet.